her er det ultimative nederlag. For den her fyr med masken er nemlig en luchador, og i lucha libre har masken en kæmpe betydning. I den mexicanske wrestling går det ret vildt for sig. Men det værste er faktisk ikke at få en stol i nakken, for det værste, der kan ske for en luchador, er at miste sin maske. En stor del af sporten er nemlig, at alle wrestlerne har en maske på, som ofte er inspireret af dyr, guder eller helte. Man siger, at masken den er magisk, og alle luchadorens kræfter sidder i masken. Så hvis modstanderen tager din maske af under en kamp, er det så alvorligt, at wrestleren aldrig kan bruge sin maske igen og mister alle de kræfter, der sidder i den. Og det lyder måske ret voldsomt, men i virkeligheden er det hele faktisk planlagt. Både hvem der vinder, men også mange af de ting, der sker under kampen. Som for eksempel at få revet masken af i sin sidste kamp, når man gerne vil på pension. Hvis du synes, Lucha Libre er mega sejt, så send lige et slag afsted i kommentarfeltet og husk at følge for flere videoer.